HG står for Handelsskolens grundforløb, men mange kender det som Handelsgymnasiet. Hovedforløbet består hovedsageligt af en praktikplads i en virksomhed og undervisning på Niels Brock, hvor du kan vælge mellem 2 linjer, kontor og salgslinjen. Hvor lang tid har du gået på skolen? Jeg har gået de sidste 2 år, eller 1,5 år. Jeg er færdig her til sommer. Jeg har gået her i 1,5 år, så jeg er færdig her til sommer. Men hvorfor valgte du en HG-uddannelse? Jamen, det er egentlig fordi, jeg har prøvet 2 forskellige HHX'er, hvor jeg fandt ud af, at det var ikke rigtig mig, og jeg synes egentlig, det var bare kedeligt, og jeg har svært ved det med lektier, og jeg fik ikke noget ud af det. Så har jeg altid syntes, at HG var et tabu, så det vil jeg helst ikke ud i. Jeg endte så med at prøve det, fordi min far var sådan, der kan ikke ske noget ved at prøve, så kan du prøve på måneder og se, hvad det er. Nu er jeg gået af 1,5 år, og jeg synes, det er den fedeste beslutning, jeg har truffet. Det valgte jeg egentlig, fordi at, jeg fik arbejde som 15-årig i en butik, og syntes, det var egentlig meget hyggeligt. Og så da jeg så skulle til at vælge, hvilken uddannelse jeg skulle på efter 9. der var jeg meget forvirret. Så jeg var egentlig bange for at blive skoletræt, hvis jeg valgte gymnasie eller et eller andet. Så jeg synes egentlig, det var meget fint at ligesom have 2 år, hvor det gik stille og roligt, og så 2 år, hvor jeg kunne komme ud og arbejde og tjene nogle penge og sådan noget. Hvilken linje har du? Jeg går på den, der hedder e-handel. Ja, og hvad for nogle fag er det? Jamen, vi har erhvervsøkonomi, salg og service, engelsk. Jeg har så opgraderet mit engelsk, så har jeg på 2. år. Var vi IT, og det er egentlig alle de der standardfag, du har på alle HG'er. Ja. Og så har vi et fag, der hedder e-handel, som er sådan et længerevarigt projekt. Jeg går på kontorlinjen, men jeg har egentlig tænkt mig at vælge salgslinjen, fordi jeg tænkte, kontor det er ikke lige mig. Men så fandt jeg ud af, at jeg så kunne hæve alle mine fag, så jeg kunne blive uddannet som det hele på en gang. Og det var egentlig meget smart, hvis jeg senere hen skulle falde tilbage på et eller andet. Hvad for nogle fag har du så? Jeg har salg og service og erhvervsøkonomi, og så dansk og engelsk og tysk. Og så har vi en masse små fag, som kun kører nogle måneder eller et semester og sådan noget, hvor vi har... I starten havde vi præsentationsteknik, hvor vi lærte at fremlægge og sådan noget. Det var meget rart. Kontor er det forløb, hvor man vælger, at man vil arbejde på kontor i det offentlige eller på kontor i det private. Undervejs i uddannelsen skal du vælge, hvad du vil specialisere dig indenfor. Det kan være økonomi, lede personale eller fordele arbejdsopgaver. Denne linje kræver, at du har karakter på folkeskolen i dansk, engelsk og matematik på 4 og 7 og 2 fremmedsprog. Men du fokuserer også med, at du har viden inden for medier og salg. Salgslinjen er for dem, som gerne vil åbne sin egen butik eller arbejde med salg. Denne linje kan tage ca. 4 år. Der er nogle grundforløbspakker, som er HG-salg, e-handel og Enterprise. Hvordan er din skoledag og skema? Det er egentlig stille og roligt. Mødetiden er meget dejlig, fordi vi møder fra 8 til 2 hver dag. Nogle gange har vi tidligere fri, og nogle gange har vi mellemtimer. Så det er egentlig meget behageligt, at vi ikke er så meget skole, fordi så er der også tid til arbejde og lektier og sådan noget. Hvad kan du bruge dine fag til videre hen? Altså som sagt, så kunne jeg jo meget godt lide butik og sådan noget, så salg og service og engelsk, det kan jeg rigtig godt bruge fremover, men jeg har også kunne bruge det til at finde ud af, at for eksempel erhvervsøkonomi, at det nok ikke er økonomi, jeg skal hen i, fordi det er ikke lige noget, der interesserer mig så forfærdeligt meget i hvert fald. Så jeg kan i hvert fald bruge mange af fagene. Hvad krævede det af dig for at blive optaget på skolen? Jeg var til en optagelsesprøve, fordi jeg som sagt har gået på 2 andre skoler, hvor jeg ikke rigtig fik nogen karakterer, fordi jeg mødte ikke rigtig op og havde ikke mine lektier. Så jeg skulle til en optagelsesprøve, hvor de så snakkede med mig og vurderede mine evner ud for nogle forskellige opgaver. Ikke? Jamen, jeg skulle egentlig til en optagelsesprøve i dansk, hvor jeg skulle have et antal procent rigtigt for at komme ind. Og så skulle jeg så til en samtale videre hen, så det var fint. Ikke? Hvad for nogle forventninger havde du til uddannelsen? Jeg havde faktisk ikke de store, fordi for mig der var HG et stort tabu. Det var egentlig der, man tog hen, hvis man bare ville være grønhandler. Ikke? Hvor da jeg havde læst på det sammen med min far, fandt jeg ud af, at det er meget mere end bare det. Altså, det er også, hvordan du starter en virksomhed, som jeg utrolig gerne vil. Og alle sådan nogle ting der, det er en rigtig, rigtig bred uddannelse. Og man bruger den til rigtig meget. Jeg har også fundet ud her for et par uger siden, at man også kan blive eventkoordinator via det. Så det er meget mere, end jeg bare troede. Jeg troede bare, det var at stå i butik. Før jeg startede, der havde jeg både hørt godt og dårligt om HG, så jeg havde egentlig ikke nogen forventninger. Så jeg valgte at tage det, som det kom, og se, hvad det var for noget. Hvordan er det sociale miljø på skolen? Det sociale miljø er rigtig godt, synes jeg. Der er ikke så mange fester igen kontra andre skoler. Men vi holder nogle større events i gang imellem, som eleverne styrer. Jeg er med i det, der hedder eventholdet, hvor vi står for at lave dem. Og der arbejder vi så på tværs af klassen, og det er ret fedt. Og folk er søde og rare. Så
det er rigtig fedt. Vi har en kantine, hvor man også kan sætte sig ned og snakke med random folk, hvis man har lyst til det. Ja. Så det er fedt. Hvis man godt kunne tænke sig at tage en HG, og en HG det peger jo hen imod, at man gerne vil ind og arbejde inden for butik, eller inden for handel, eller inden for kontorområdet osv., der er der nogle fag, som alle elever skal igennem, og det er uanset om de vil gå butiksvejen, handelsvejen, eventvejen eller kontorvejen. Fagene det er den her, det er dansk, og det er engelsk, og det er samfundsfag. IT, erhvervsøkonomi, så er det salg og service. Og hvis man godt kunne tænke sig at enten gå kontorvejen eller handelsvejen, så skal man have det med, som hedder et andet fremmedsprog. Hvis det er, at man gerne vil have en elevplads inden for butik, så skal man som minimum nå de her niveauer her. D-niveau her, D-niveau i engelsk, D-niveau i samfundsfag, D i IT og D-niveau i erhvervsøkonomi og C-niveau i salg og service. Hvis man godt kunne tænke sig at komme ind på butiksområdet, behøver man ikke have denne fremmedsprog. Jeg synes, det er en rigtig god uddannelse, og den er især god for dem, der gerne vil hurtigt job bagefter. Fagligt er niveauet faktisk også rigtig højt. Man kan sige, at det teoretiske ligger ikke så højt som på gymnasierne, men man får en praktisk uddannelse, man kommer hurtigt i job. Der er også rigtig gode videreuddannelsesmuligheder bagefter, f.eks. på de korte videregående uddannelser. Og så synes jeg, at de elever, vi har, de er fantastisk dygtige. Hvor blev du uddannet, og hvornår? Det var jeg tror, jeg blev færdig i 2007 med de der 2 år. Hvorfor valgte du egentlig en HG-uddannelse? Jeg tror, at jeg valgte det dengang, fordi jeg ikke helt vidste, hvad jeg egentlig skulle. Og så havde jeg gået på HX før, som jeg ikke havde synes havde været så spændende. Og så, jeg kan ikke sådan helt huske det, men jeg tror egentlig, det var fordi at jeg ikke helt vidste, hvad jeg skulle. Og så tænkte jeg, så prøver jeg det. Var du tilfreds med dit valg? Nej, det var jeg jo ikke, fordi jeg valgte jo at tage en HF bagefter. Altså, det var fint nok at gå der, men det var ikke rigtig noget at bruge til noget i forhold til mine fremtidige planer. Kan du huske, hvordan det var socialt på skolen? Jamen, det var rigtig godt. Altså, der vil jeg nok sige, at socialt har det nok været, ud af alle de uddannelser, jeg egentlig har været på, så synes jeg egentlig, det har været det bedste. Ja. Altså, det var der, hvor jeg havde det sjovt og fik de bedste venner og sådan noget.